Vi er mange, der elsker vores små firebenede venner, som Charlie her på 4 måneder. Men hvordan er reglerne egentlig, når du skal køre med hunden i bilen? Det vil jeg prøve at finde ud af i den her video. I Danmark er der faktisk ikke regler om, at din hund skal være fastspændt. Jeg faktisk anser færdselspolitiet hunde som gods. Når det så er sagt, så er der selvfølgelig regler om, at hunden skal være anbragt forsvarligt, således at den ikke er til gene for føreren. En af de mest praktiske måder at anbringe sin hund er i det her såkaldte hundebur. Hvis du vælger at fodre den med et dejligt hundetæppe med nogle gode dufte, så er det endnu nemmere at lokke hunden til. Og så er I ellers klar til at komme ud og køre. Er du typen, der hellere vil have, at hunden skal være inde i bilen, jamen så sørg for, at hunden får en fin hundesele på. Fås i 3 forskellige størrelser og fungerer sådan, at du lige klikker den fast nede i selen. Når du kører med hunden på bagsædet, kan de beskidte poter ikke undgås. Derfor er det en god idé at putte det her fine sædeovertræk på, så du passer godt på dine sæder. Sommeren er snart over os, og det er de varme sommerdage også. Og at være hund og sidde inde i en varm bil, det er bestemt ikke særlig rart. Derfor kan det være en rigtig god idé at alliere sig med en luftventilation, man sætter her i ruden, således at du er helt sikker på, at hunden ikke springer ud af bilen, når du forlader den. Når du er på farten, så sørg altid for at have vand med til hunden. Her Charlie, se. Dejlig vand, ikke? Så kommer du op i buret. Jeg håber, at I har kunne bruge mine tips til hund i bilen. Og så vil jeg ønske jer en god sommer herude, og kør forsigtigt.